Der findes 3 forskellige primære strålingsformer: alfa, beta og gamma. Alfastråling er heliumatomkerner, der udsendes uden elektroner. Under alfahenfald er radioaktive kerner som f.eks. uran og radium. Betastråling er derimod radioaktiv stråling, der fremkommer ved betahenfald af atomkerner. Betastrålingen er positroner og elektroner, der udsendes med høj energi fra atomkernen, hvorved den derefter bliver omdannet til et andet atom. Ved gammahenfald er det kun den overskydende energi, der bliver frigivet, og det bliver ikke lavet om til et andet atom. Gammahenfald er den, der kan komme længst i forhold til alfa og beta. Atomkraft opstår ved at spalte atomer i metallet uran. Når kernen i et uranatom bliver slået i stykker, opstår der varme. Denne proces kaldes fission. Atomer fra den spaltede atomkerne rammer nabokerne, så de også bliver slået i stykker, og derved opstår en kernereaktion, som resulterer i energi. Energien bliver i atomkraftværker benyttet til elektricitet. Tjernobylkraftværket bestod af 4 reaktorer, som alle producerede energi ved hjælp af fusion. Energiniveauet blev kontrolleret af kontrolstikkerne. I atomkraftværket i Tjernobyl den 26. april 1986 kl. 1:24 lokal tid eksploderede reaktor 4. Man mener hovedårsagen til eksplosionen i Tjernobyls reaktor 4 var en konstruktionsfejl i kontrolstikkerne. Konstruktionsfejlen indebar, at energiniveauet steg voldsomt i stedet for at falde, da man trak ned i kontrolstikkerne. Eksplosionen var så voldsom, at det blæste det 1000 tons tunge skjold af, der beskyttede arbejderne mod stråling. Efter Tjernobyl-ulykken har der været utrolig fatale konsekvenser. Der er dog stor uenighed om, hvor mange dødsofre Tjernobyl rent faktisk har forårsaget. Vi er kommet frem til, at det ligger ca. på 15.000 dødsofre. Udover de mange dødsfald, blev der evakueret omkring 300.000 mennesker. Reaktoren indeholdt omkring 200 tons atombrændsel i form af urandioxid og fissionsprodukter. Der er dog stor usikkerhed om, hvor meget atombrændsel der blev frigivet fra reaktoren. Ifølge hjemmesiden chernobyl.info er der blevet frigivet mellem 3,8 og 20% af indholdet. Andre hævder, at det meste af atombrændsel er frigivet fra reaktoren, mens den ukrainske regering hævder, at studier af reaktoren over 15 år viser, at 95% af atombrændslet stadig er inde i reaktoren. På kortet ses de mest ramte zoner af henholdsvis Ukraine, Hviderusland og Rusland. De varme gasser fra den brændende grafit transporterede den radioaktive substans over 1500 meter op i atmosfæren. På grund af skiftende vejrforhold i dagene efter ulykken, spredte atomforureningen sig til store dele af verden. Det gjorde den ved hjælp af vind, regn med mere blev forureningen spredt til jorden og vandet, hvorved det indtrådte i fødekæderne via planter og dyr. På kortet kan man se, at Tjernobyl-ulykken har forurenet det meste af Europa og dele af Rusland. Vi har lavet et forsøg, hvor vi har kødpølse, som skal illustrere menneskehud, hvor vi så har set, hvor meget stråling, der kan komme igennem den her kødpølse, og så er vi blevet ved, indtil der ikke kan komme mere stråling igennem. Vi har indstillet vores Geiger-tæller til at måle 10 sekunder ad gangen. Ud fra vores forsøg kan vi konkludere følgende. Alfa-stråling kan maks komme igennem 3 stykker kødpølse, beta-stråling kan maks komme igennem 6 stykker kødpølse,
Og gammastråling kan komme igennem over 10 stykker kødpølse. Vi brugte også små blyplader for at stoppe gammastrålingen, hvilket den også kom igennem. Forsøget viser, at beta- og gammastråling er farligt for mennesker, fordi alfa ikke kan komme langt nok igennem huden. Det er dog vigtigt at huske, at alfastrålingen klart er den farligste, hvis den bliver indtaget af mennesker. Omkostningerne lige da det skete var 15 milliarder euros. I de følgende 30 år kostede det Ukraine 235 milliarder euros og Hviderusland 201 milliarder euros. Radioaktiv stråling skader sandsynligvis mennesker og pattedyr på samme måde, altså ved at påvirke cellernes DNA, hvilket kan resultere i strålesyge og cancer. Det er en påstand, at bløddyr kan overleve og tage stråling meget bedre end os mennesker. Muligvis fordi deres organismer er mere primitive. Krebsdyr har også denne evne. Kort efter eksplosionen i reaktor 4 blev der bygget en 300 tons tung betonkonstruktion rundt om reaktoren for at holde så meget som muligt radioaktivitet inde. Nu er der blevet bygget en ny 20 tons tung beton- og stålkonstruktion. På billedet ses den nye beton- og stålkonstruktion. I landsbyerne nær Tjernobyl lever de såkaldte Tjernobyl-babushkaer. Der er dog stor sandsynlighed for, at de enten får strålesyge eller cancer. Ingen ved med sikkerhed, hvornår området bliver beboeligt igen. Nogle mener, at det vil være om 10.000 år, andre mener 24.000 år, og nogle helt andre mener, at det kan være om 300 år. Her ser I alle atomkraftværkerne rundt omkring i verden. I dag er der præcis 441 atomkraftværker. I dette forsøg demonstrerer vi med tændstikker, hvordan et atomkraftværk fungerer. Dette er altså kontrolleret atomspaltning. Nu lykkes det. Hey. Her er spaltningen ukontrolleret og illustrerer derfor en atombombe. Vi kan nu konkludere, at vi har lært meget af Tjernobyl-ulykken. Den fejl, som der skete i reaktor 4, er aldrig sket siden. Menneskeheden har dog stadig meget at lære, da der er sket andre atomulykker, som Fukushima og 3 Mile Island.